Nå. Så det er her, man kan få vist sin kunst? Ja, okay. Ej! Så står folk og viser en melon, som om det var et kunstværk. Jeg fatter ikke, hvordan folk de kan finde på at stille sig op med en melon i hånden og sige, det her, det er kunst. Ned. Det overgår jeg simpelthen ikke. Det overgår jeg ikke. Ej, så er det her noget på et helt andet niveau. Ja, jeg tror, den her bliver ekstremt populær. Og så er det kameraet heroppe derovre. Ja, det er kameraet. Okay. Det skal meget så. Og så er det bare at tage et billede. Ah, så kommer den op på skærmen. Jeg tror nu alligevel. Man kan jo lige så godt give sig selv en ekstra chance for at blive lidt længere.